I dag, tirsdag den 17. juni 2014, besøger Tina Frilandsmuseet lidt nord for Lyngby med 4 af sine dagplejebørn. Elisabeth Singh og de 2 brødre Maximil og Adrian. Frilandsmuseet er et stort område med gamle landejendomme fra 1700-tallet og frem til ca. 1950, og man kan lære en masse om dansk landbokultur. Men museet er også ret godt for mindre børn. Det er et meget smukt naturområde, og man møder alle former for danske landbrugsdyr og husdyr. Den første bygning, vi kommer forbi, er Fuglevad Vindmølle. Den har sin oprindelse her og har altid stået her på stedet. Til forskel fra alle museets øvrige bygninger, som kommer fra hele Danmark. De er nænsomt blevet skilt ad og genopført her på Frilandsmuseet. Den næste bygning, vi kommer forbi, er Ellested Vandmølle. Den er oprindeligt opført i 1600-tallet ved Ørbæk Å i Ellested på Fyn. Bygningerne blev erhvervet af Frilandsmuseet i 1949. Først i 1964 havde man flyttet og genopført hovedbygningen her på stedet. Først 20 år senere kom de forskellige tilbygninger og sidebygninger og blev genopført her på stedet. Ellested Vandmølle vidner om, at det er en omfattende og tidskrævende proces at nedtage en bygning og genopføre den et helt andet sted. Vi går forbi Ørbæk Smedje fra Fyn, der er opført i 1847, og den er blevet nedtaget og flyttet og genopført her på Frilandsmuseet i 1936. Det er skov, og så er det heste her, ikke? 3 heste. Heste. Nej. Er det ikke fine heste? Nej. Det synes jeg. Skal jeg have vand med? Vi kom i formiddags ind på Frilandsmuseet via hovedporten på Kongevejen. 12:30 om eftermiddagen forlader vi igen Frilandsmuseet via bagindgangen i Brede. Vi går gennem Bredeværk, den gamle klædefabrik, som blev det største af værkerne her langs med Mølleåen, men som i dag ligesom Frilandsmuseet ejes af det danske Nationalmuseum. Og vi følger det smukke stisystem i Mølleådalen hjem mod Lyngby igen.
Hvad sker der, fotograf? Kommer det ind på Facebook? Det er noget, pædagoguddannelse. Ja. Vil du have lidt vand?